Hej og velkommen til vejret. Her de sidste par dage har der været mange tyfoner i Filippinområdet. Og den ene af dem er Haiyan, som der ramte den 8. november og var dannet ved uro i atmosfæren ved Cosra i Stillehavet, øst for Filippinerne. Det frygtede dødstal er på over 10.000. 9,6 millioner blev berørt i 41 provinser, og over 616.000 blev gjort hjemløse. En af de andre, som der også er blevet dannet ved Filippinområdet, er Hagupit. 2,2 millioner mennesker er ramt af den her tyfon. 1,7 millioner af dem er fordelt på 5.000 evakueringscentre. Den filippinske regering har indtil videre meldt ud, at der har været 8 dødsfald, mens 151 er kommet til skade, da tyfonen ramte Filippinerne. Der er mange væltede træer og strømmaster, som er væltet ned over vejene. Mange områder er også oversvømmet på grund af de massive vandmængder, der har strømmet ind over bredden. Og hvordan dannes en tyfon så? En tyfon dannes udvikles i områder med varmt havvand, hvor en nødvendig temperatur er på omkring 27-28 grader. Luften over det varme havvand opvarmes af havet, og dermed optager store mængder vanddamp. Denne luft vil stige opad som følge af denne opvarmning, hvorved der dannes lavtryk ved havoverfladen. Vanddampen i den opstigende luft vil kondensere og afgive varme. Den opstigende luft vil forblive varm og let, hvilket vil sige, at opstigningen forstærkes og lavtrykket uddybes. Filippinerne ligger cirka ved breddegrad 8. Ligger på den nordlige halvkugle, og dermed vil Corioliskraften afbøje vindene til en cirkulation mod uret. Og den opstår cirka i november-december måned, på grund af at dermed intensiveres kraften af vindstødene på grund af Corioliskraften. ITK-zonen er en følge af solens maksimale indstråling, solens zenitposition. Denne ITK-zone kommer bag efter solens zenitposition, da det tager tid at opvarme jordoverfladen. Dermed går der et bestemt tidsrum, inden tyfonerne dannes, da det som før nævnt skal være en temperatur på omkring 27-28 grader. Forskellen i retningen skyldes den såkaldte Corioliskraft, som er et resultat af jordens rotation. Kraften skifter retning alt efter, om man befinder sig på jordens nordlige eller sydlige halvkugle. Men Corioliskraften er meget svag og har derfor kun indflydelse på store systemer, som bevæger sig relativt langsomt, som gør f.eks. havstrøm og lavtryk. Corioliskraften vokser jo længere man kommer fra ækvator. Hvis Corioliskraften ikke havde eksisteret, ville højtrykket udligne lavtrykket, men på grund af Corioliskraften sker der en afbøjning. Og det var vejret. Tak for i dag. Du skal slukke. Jeg klipper det bare fra, hvis der... Ja.